første skoledag er vi på TechShop. Det er den 3. januar 2017. Her er der en masse ting, som folk kan komme ind og bruge, så de kan udvikle deres egne produkter. TechShop stiller ligesom lokaler, produkter og maskiner til rådighed for de entreprenører, som måtte have en idé, men som ikke har et sted at gøre af den. Her for eksempel, der ser vi en tegning, som så bliver printet på en 3D-printer, eller med en 3D-printer. De har bare et rigtig kreativt miljø deroppe, som her ser man computerne med baggrunden og hele det lokale her øverst op, hvor man kan sidde med sin computer. Det er bare dejlige omgivelser. Det er et sted, hvor man kan tænke kreativt, og hvor der er plads til det hele. Her der ser vi en mand, som er i gang med at printe et akrylskilt. Her ser vi også, hvordan maskinen printer, eller skær, fordi det er jo en laserprinter, så du typer noget ind i Illustrator og sender det over til maskinen, og så printer maskinen det for dig. Den her maskine, den står også ude i indgangen. Det er også en 3D-printer, som lige fyrer den af med at vise, hvad man egentlig kan udrette med de her maskiner her. Og vi er på vej ud af TechShop. Tak for i dag. Jeg glemmer lige at holde døren på Simone her. Skidt med det. Det har været besøg hos TechShop. Ikke en særlig innovativ idé, men det er fedt, at der er så mange innovative ting, der kan ske i en ret simpel idé. Meget spændende. Bye! Vi var også på besøg hos Cobaltex. Jeg har desværre bare ikke fået taget nogle billeder derfra, men her lærte vi en masse tips og tricks til, hvordan man gør det bedst som ny iværksætter, og hvilke personlighedstræk, der er gode at bruge, og hvordan man distribuerer sit produkt på bedst mulig vis.